og velkommen til den her video. I dag, der skal vi åbne sådan en mystery box fra Normal. Ja, så se med på den her video. Ja, se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Wille Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Nå, Sofia, er du spændt på, hvad der er i den? Ja, den er kæmpe. Jeg er så spændt, og den er simpelthen så tung. Jeg ved ikke, men jeg kan næsten se, hvad der er her, men jeg kan ikke rigtig fornemme, hvad det er. Ej, jeg er virkelig spændt. Se. Det er sjovt at prøve at købe som... Jeg ved jo ikke, hvad der er i. Man køber sådan en boks, og så ved man jo ikke, som sagt, hvad der er i. Så det er så spændende, hvad vi har fået. Det er ligesom sådan en slags lykkepose. Og jeg sidder lige med en kop kaffe okay. her. Okay, jeg har fået et eller andet. Hvad er det? Det tager jeg at rense. Sofia! Må jeg se, hvad det er? Ej, den kan jeg bruge. Yeah. Det er rengøringsklode. Oh. Ej, tak, Sofia! No. Ej, dem er jeg altså glad for. Det burde det også være. Strømper! Dem kan jeg bruge. Åh, de er cute. Yeah. Ved du, dem så jeg faktisk, da vi var i Normal. Ja, gjorde du? Ej, ja, jeg optog lidt strømperne. Jeg kiggede på strømperne, men jeg så ikke dem der. Jeg optog faktisk strømperne, for jeg synes faktisk, de har rigtig mange søde strømper, og ej, de er cute. Ja, det synes jeg. Den får jeg. Ja. Det er lidt spændende. Ej, Sofia. Ej, der er to, der kan du få. De er flotte, og jeg elsker, når de er lidt store. Ja, du kan få de der to, de er det største, tror jeg, så kan jeg få de her to. Ja, ej, Sofia. Det har virkelig været en god lykkepose indtil videre. Mm. Jeg skal altså lige prøve at vende dem op. Wow, så er der et par til at svare, Sofia. Ja, jeg vil have så de små. Du tager faktisk også altid mine sølvfarve ørering, er det ikke rigtigt? Mm-hmm. Ej, det er godt indtil videre. Jeg skal lige vise en ting, og det er, at jeg har givet 64 kroner for denne her. Så det er sygt dyr. Nej, det er da ikke dyr. 64? Er det ikke? Nej, når vi allerede kan bruge det her. Der er i hvert fald for 64 kroner her. Så indtil videre er pengene tjent ind. Mm-hmm. Ej, jeg skal lave isterninger. Ej! Sejt. Ej, ice et eller andet. Den er fint. Den mangler vi faktisk også. Men hvorfor er der to låg? Nå, det er bare for, at det bliver sådan runde i det. Ja, det er for, at det bliver runde. Ej, ved du hvad? Det er en god boks indtil videre, eller hvad man skal kalde. Okay, jeg ved ikke, hvad der er i. Hov, hej Mila. Jeg ved ikke, hvad der er i, men jeg tror, det er det til far. Hvad er det? Nej, det er noget, der er til boks. Det er duft. Ja, det var sagde. Klunkebox. Ja, det er fordi, du sagde, det kan være, der er noget til far. Ej, jeg joker bare. Ej, det, kan være, det ved jeg godt. Ej, hvad er det her, det er Sofia? Det er sådan en duftlys, hvor du har sådan en duft. Ej, du skal lige åbne den. Nå! Ja, sådan en duft. Og så kan man putte sådan en pinde ned i. Ja. Ja, ej, den må du lige åbne, så vi kan se den. Det er faktisk rigtig sjovt med sådan en. Her er din pinde. Åh ja, jeg har lige gjort det så flot op på toilettet. Nå, der er sådan en ting der. Nå ja, så skal man sætte den ned i, så det dufter, ikke? Ja, jeg bliver sådan nødt til at rømme den op. Sofia, jeg tænkte også, om du har lyst til en dag, vil lave sådan med din hudrutin. Hvor jeg lærer dig at rense din hud. Du snakker om, du gerne vil have lidt hjælp jo, til din hud. Den, wow. Så åbner du den der, stikker du ned i. Hvad ved jeg? Ja. Så har jeg ikke forstået på det. Man åbner låg og stikker... Ja, det der ligger du bare væk. Og så stikker man pinden ned i her, og så står det og dufter ud på toilettet. Ja, det er smart. Det kan vi i hvert fald også bruge. Ej, den er virkelig, virkelig sød, Sofia. Det er altså en god ting, indtil vi kan bo alle sammen indtil videre, Sofia. Og jeg er så spændt, hvad der kommer nu. Jeg tror måske, det er en body lotion. Nu ved jeg ikke, hvem den er. Ej, det håber jeg. Jeg mangler så meget en body lotion. Nej, hvad er det? Nej! Hvad er det? Det er en... Det er i hvert fald en slags ting, når du er i bad, eller sådan noget. Det er shampoo! Ej, okay! Ej, må jeg se? Ej. Shampoo. Ej, mor, ved du hvad? Den er sjovt. Det kan man altid bruge. Det er lige bruge. Præcis... Ja, eller jeg kan kende den der ting der, fordi det er den Holly, hun bruger. Nå? Hvor, altså sådan, den der med shampoo og sådan noget, hvis der er sådan en der, har lige fortalt mig en af jeres rutine, hvor det er, hvis det er shampoo, så putter du det kun op i hovedbunden, hvis det er balsam, så er det hernede, sådan her med håret. Ja, ja. Ej. Ej, det kan vi da også bruge. Ja, vi mangler faktisk shampoo. Ej, det er jo perfekt. Altså indtil videre er den mest perfekte mystery bag. Måske fordi hendes far, han er jo i bad. Ej, der er altså shampoo derude. Okay. Ej, nu er der mere i. Ja, der er masser, må der er helt hernede til. Ej, hvor er jeg happy for, at vi købte det. Det er balsam, tror jeg. Ej. Det er en condition, det er balsam. Ej, ved du hvad? Og de er kæmpe store. Sofia, vi skulle da have købt nogle flere af de poser der. Ja. For kun 64 kroner. Hold da op, den er jo
Der var altså det kan jeg godt se. Shampoo og balsam. Nej, der, ikke så mange ej, der var kun én tilbage. Nej. Jo, for jeg tog også en til Malle, jeg skal lave en video med senere. Nå, ej, og så var der tre. Ja, så var der også kun én tilbage. Der var tre fra starten. Okay, så... Ej, altså shampoo og balsam kan man at... Okay, nu kommer noget, der er sådan meget flat. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er. Ej, det er sådan til øjnene, under øjnene. Ej, Sofia, det kan jeg også. Jeg tror også, der er to af dem, fordi jeg kan også mærke en til, tror jeg. Har du ikke også sådan nogle? Jeg synes nogle gange, du nej, har... Ja, men hvornår bruger du sådan nogle her? Når jeg har lyst. Face mask! Åh, det er sjovt. Ej, det ved jeg, du har brugt... Det er jo også en mor-datter-tid, hva'? Ja, fordi det ved jeg, du har brugt rigtig meget. Ja, men jeg synes ikke rigtig, det hjælper. Jeg har aldrig fundet ud af, Sofia, når man laver sådan en face mask, skal man så vaske ansigtet det, af skal, bagefter? Det står bag på den. Eller skal man beholde... På den her, for eksempel, der skal du bare smøre det ind i din hud. Så faktisk, så nogle gange, så skal du tage det af, så det står bag på den. Må jeg lige se? Ja, fordi her på billedet, der gør hun ikke. Ja, jeg er lidt i tvivl, om man skal vaske ansigtet af bagefter. 20 minutter. Okay. Skal man have masken på, og så... Ja, altså, det de gør rent faktisk, det er jo bare, at du får blød hud. Ja, blød hud, det ved jeg. Men nogle gange ved jeg ikke, man skal vaske sit ansigt, når man har taget masken det er, af. Eller der er nogle rigtig gode ingredienser i, så man skal lade den være lidt fugtig altså, det står fra masken. Ja. Okay, jeg kan mærke, at det er en scrunchie. Ej, det er altså nogle virkelig gode ting. Vi kan bruge det hele indtil videre. Jeg kan mærke, at det er en scrunchie, så det kan jeg godt prøve. Ja, det er den. Sofia. Den er den der. Ej, de er de søde i farven. Nå, men du må få alle tre. Nej, jo. Fordi jeg går ikke rigtig med sådan nogle elastikker. Jeg synes, de er lidt for bløde til håret. På en eller anden måde. Det er svært at forklare. Men hvor er de søde farven? Dem kan jeg det mindste bruge. Altså, indtil videre kan bruge alt. Jo. Vi kan bruge alt indtil videre. Okay, der er lidt tilbage. Ej, Sofia, hvor vildt er det at få sådan en, hvor du kan bruge alt. Det har jeg altså ikke prøvet før, hvor man kunne bruge alt. Jeg tror, okay. Hvad er det her? Det her, det er nok. En tandbørste. Ej, det er ikke. Hvad er det? Tandbørste. Ej, hvordan kunne du gætte det? Det ved jeg ikke, jeg kunne bare mærke på formen. Ej, dem skal jeg lige se. Man kan altid bruge tandbørster. Ej, hvor underligt. Det plejer man da ikke at kunne købe i normal. Kan man? Nej, og hvad er det søde farven blå? Ej, hvad er det søde. De er kæmpe. Ja, de er kæmpe, men altså skal man lige bruge en gæstetandbørste, så er det jo fint, vi har nogle ekstra, man lige kan tage med. Mm-hmm. Det kan også bruges. Og nu tror jeg, hvis der kommer noget tandpasta, fordi det synes jeg kommer til at kigge lidt. Nej. Nej, det er det noget firkantet. Er det? Ej, hvad er det? Et kortspil. Jeg ved ikke, hvad det er. Nej, det er det vaskepulver? Ja, det er det. Kig bag på det. Det er det. Ej, hvor sjovt. Det er noget vaskepulver. Der er der ikke mere i. Nej, men det kan vi også bruge. Jamen altså. Jeg kan lige tage dem her i. Wow, wow, wow. Jeg er så imponeret over, at vi kan bruge det hele. Som sagt, synes jeg, det er første gang, at... det er ikke første gang, vi prøver det, men det er første gang, at jeg oplever, at vi kan bruge det hele, Sofia. Det var virkelig en god en god boks, vi fik der. Og som sagt, så laver jeg også en senere med Malle. Så kan I jo se, hvad Malle får i hendes boks. Okay, jeg lige gør med til de der ører. Og i dag skal der ske noget rigtig sjovt for Sofia. Jeg vender lige kameraet, så kan Sofia selv fortælle, hvad hun skal i dag. Sofia, så er du ved at tage de nye øreringe i. Mm-hmm. Hvad var det for nogen, du havde i før? Det var bare sådan nogle, som jeg havde fået en fan. Åh, de er også flotte. Men vil du så fortælle mig, se der? Åh, hvor er du smuk. De store øreringe. Vil du fortælle i dag, hvad skal ske i dag? Ja. Min veninde, må jeg godt sige, ja, det er Carly. Du behøver ikke sige, hvor du skal hen direkte, men sådan, hvad I skal. Carly, ja. Hun har spurgt, om jeg vil gå med i biografen. Ej, hvad skal I se? En eller anden, hun sagde noget med en hund, der hedder Ash. Et eller andet Ja, så du skal i biografen med din veninde, Carly? Ja. Åh, det bliver så hyggeligt. Jamen, det kan være, at vi skal slå videoen af. Det var super gode ting. Tak, fordi I så med. Hej, hej. Husk at abonnere, så ses vi snart igen. Hej, hej.